Ja. Nej, man kan ikke. Jo, man kan så. Nej, man kan ikke. Nej, man kan ikke. Fløj du seriøst? Nej. 1, Hej 2, alle sammen. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hvad? Hallo Miki. Hvordan kan du skade præcis 100 med et skud? Skød det 100? Skade præcis 100. Jeg skød også lige i maven. Du er bare en mysterisk flyvende skid. Du er bare en mysterisk flyvende skid. Ej, hallo Miki. Du er da så klam. Fuck, du er ulækker. Ja, hvor fanden du fucking snyder. Nej. Fuck, du er dårlig til at spille, Tobias. 2, 3. Hold nu kæft. Jeg er skrald, men det er noget helt andet. Du er sådan virkelig skrald. Ja, men jeg har også været foran nu, Tobias. Jamen, kan du prøve at stå op? Nå. Jeg har sigtet lige på dit hoved, men... så den der revolver, den er lidt langsom. Er du langsom i virkeligheden, Tobias, eller hvad? Nu kæft, Mikkel, jeg er hurtigere end dig. Din fjeder pjevs. Pjevs, mand. Ja. Jeg har aldrig sådan haft sådan en sød ginger, som dig, Tobias. Jeg ved det godt. Er den der Phoenix, der er den ret ginger, fordi du er ginger? Eller hvad? Hvad mener du? Den er Phoenix, der. Den er flot, fordi jeg er flot. Det var sådan lort, Tobias. Jeg ved det godt. Hvor meget har jeg skadet dig? Du skadede mig 11 liv, Mikkel. Fuck, jeg skadede dig meget. Det var så dumt. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 6, 10. 8, 9, 10. Jeg lærte af en professional, man skulle gøre sådan her. Hvem er den professionelle? Det er ikke en storbror, vel? Han er... Nej, nej. Okay, hvad sker der? Bold mig. Din fucking lille skiderik. Hvad så der? Din fucking lille Det er løgn, det der! Det er kraftedeme løgn! Nej! Fuck, det var skrald. Jeg synes, du er god, Tobias. Miki, lær, man kan se din skygge. Tænk over det. Jeg er rimelig ligeglad. Jeg kunne se hele din fucking krop. Nå, så det kunne du, Tobias. Nej!
sker der, du ikke bliver ramt? Jeg blev sgu da også ramt. Now I have sparet op så mange gange til den her. Er du klar med en autosniper, Mikkel? Ja, Sådan bare... det er jeg, Tobias. Kom nu væk derfra, Mikkel. Hvorfor? Dit røvhul. Jeg ved ikke, hvad du er. You didn't just do that! No, you didn't! No, you didn't! No! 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 Gå nu væk! Nej! Nej! Det var skrald! Det var seriøst skrald! Det var virkelig skrald. Min håndboldtræner hed skrald. Okay. Min mor hedder skrald. Nej, men det er på et større talt kæft du ham, ikke? Jo, jeg vidste godt, hvem det er. Miki, Tobias. enten er du oppe ved bombestedet, eller så er du på vej. Der var du. Du er en rigtig kæmpe, Tobias. Det er kraftedeme løgn, det der. Tobias, skal du lide det? Hvordan fucking din røv? Jeg gider ikke mere, man. Du brugte 5.000 kroner, Tobias. Jeg ved det, men jeg har råd til en til. Men det er ikke ens betydning med at købe en til. Nå. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fuck, du cheater, du er. Det er helt vildt. Nej. Jeg kan se, du cheater. SV er acceleration. Hvad fuck snakker du om? Det vil sige, at du løber fucking stærkt. Nå, så det gør jeg, eller hvad? Hvis du ikke havde løbet stærkere der, Miki, så er jeg fucking skudt. Jeg er skrald, Miki. Slå mig i hovedet. Men du må ikke gøre sådan noget pis. Skal jeg slå dig i hovedet, eller hvad? Jeg er så meget dræbt. Tobias? Jeg skal spise, Miki. Nå, det er ikke lige sidste gang, så. Jeg kommer igen om en halv time, 45 minutter, så. Jeg mener, jeg vil bare lige noget. Nej! Skal du noget at spise? Nå. Nu skal vi lige teste, hvor mange man kan dræbe en med en nade. Tror jeg ikke, man kan. Skal vi lige... Ej, grimme Tobias. Kan vi lægge med en flash? What the kæft? Meget skade bliver dem så. Det var godt meget. Nå, nu.